Mikas? Ja. Hvad sagde du? Nå, han står stille. Okay. Vi ringer en anden på grund af det. Jeg ved ikke, vi er lige midt i spil. Jamen... Først, de havde gjort det igen. Men skal, altså, vi skal mindst vinde en runde. Sensor, nej, okay. Oh, come on, gotta do things. Jeg vil lave et bicycle hack. Bicycle hack, det kan jeg. Åh, jeg troede lige, den var inde. Det tror jeg også. Ja. Jeg troede hun også. Oh my... Mads! Hvad med at sige ting? Man bliver ikke andet end skubbet ind i det her. Jeg bliver nødt til at lave. Okay, jeg er midten. Mikael. Nej, okay. Man joke så dårligt. Jeg bliver, ja. Jeg bliver midten. Jeg står ikke lov til at sige ting. Men... Nej! Ja, nej, okay. Why I shouldn't have jammed my box? My box, whatever. No. Nej! Fuuuuh! Det var tæt på. Og det var også meget tæt på, at jeg ramte den og bare kastede den væk. It's out of here. Come on, gotta send it. God damn it! Jeg siger, at de allerede har scoret en. Og så, Nej! Oh. Nej! Yes! Ja! Yeah. Jeg fik det! Ja! Ja! Tak. Prøv at se det, det var ikke engang mig. Lad os se, du tager tilbage. Jeg gør sådan en ting. Og så skubber han direkte ind. Åh, det der. Hold din sex jokes tilbage, Mads. Det er svært, men du kan godt. Mads. Hvad vil du sige noget? Hold da bare. Mads, vi lånte have information til Thor. Yes. Så kan jeg. Oi. Best friend. Ja, fucking. Hvis jeg havde haft nogle booster der, ikke også? Jeg lægger væk. Jeg pikker lang. Jeg pikker bu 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 du du. What? Hvordan ramte han det der? Det er jo sindssygt, det der. Hvem ved nej? By the way, hvis ikke du har nogen booster, så skal du hurtigt, hvis du bliver ved med at dobbeltjumpe, og så holder du fremad. Okay. Fuck, lort! Hvis du er i den anden eller banen, du ikke har nogen booster, så kan du bolde. Ja. Så er det meget, meget fint. Åh, lort! Nej! Bjørn, den... Tak. Oh, ja. Okay, jeg skal så... Den. Jeg sender den! Sensor! Ah. What? Åh, hvorfor skubber han lige... Okay. Hvis I begynder at bruge ord som sensor og skub... Mads, now shut up, og jeg ved. Mads, vi er i gang med seje ting, og det du ikke. Ja, du er ikke nok et lort til at sige. Han har ikke engang spillet, han spiller bare til en Fortis. Det, han, det er det eneste, han laver. Fortis og Minecraft. Ja, og hvad med de andre spil, jeg har? Så den, ja, den spiller du. Ja. Yeah. You don't play other games. Yes, I do. No, you don't. Fuck no! Mr. Mike, I'm here, I'm feeling so good. Mr. Latterly has joined the game. Mr. Latterly? Ja. En af... nej, ikke en af dem. Gotta get this. Hvad kæste det? Ja. Fuck. Nej, det er fucking pumpen. Jeg holder flykken fremad, når jeg gør det. Dobbeltjumper bare, men jeg gør det ikke. Hvad med nej? Hvad med... Fuck! Nej. Fuck sake. Du skubber også. Jeg skubber ikke. Fuck. Det er det fandme svært. Fuck. Nej. Vi har efter spor. This is stupid. Send it. Yes, og så... Ej! Fuck! Nej!
Ram kanten, please. Ja. Fuck. Lort. Oh, come on. Det er dumt. Fuck, det gør jeg ikke til. Det er smidt. Jeg har ikke sættet sin tak. Årh, ja! Hvis du havde skuffet mig der, så havde jeg skuffet, men... Så rammer den der. Og så skal jeg... You gotta do this. Ja, tak. Okay, de er dårlige, dem her. Oh, en eller anden sætter, nej. Jeg kan godt du bare, din first impressions, det er, okay, de er dårlige, dem her. Ja. Okay, de er dårlige. Fuck, okay. Hvad med dig? Hvad med dig? Ej, oh. Jeg var også meget tæt på at blokke den. Fuck. Ja, selvfølgelig, som sædvanligt, så misser jeg bolden. Det ser jeg så godt. Okay. Sensor? Ja! Nej! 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 Fuck, jeg var tæt på ham. Pakker du bare? Nej! Okay, en eller anden drive. Væk med dig. Kom så. Den er der! Nej! Åh! Tobias, du skubbede mig! Ja! Vi kan alle sammen gå til skub, tænke. Man kan ikke undgå at skubbe hinanden, altså. Nej. Nej. Fuck nu af! Nej. Ja. Fuck, hvor er det dum! Nå, det var vores person. Nice, det var et godt skud. Vent. Ja. Fuck, yeah. Hvor nice det er. Åh, hvor det dejligt. Endelig vinder vi. Ja, prøv lige at se. Eller, okay. Det der! Jeg skal ikke tale for tidligt. Du jinxer den, Tobias. Hvad? Du jinxer den. Det er det, man siger. Hvis man siger noget, og så sker det modsat. Det bliver en god dag, så bliver det en dårlig dag. Du jinxer. Fuck! Nej. Ja, væk! Den er væk. Jeg fucking på bolden hele tiden. Den er ret god, den her. Den her ting er længst. Den er bier. Blå. Okay. Fuck. Nej. Se, det der ville have været perfekt setup, hvis jeg var på det modsatte hold. Ja. Lort. Så kunne jeg køre direkte ind i den, men jeg skal gerne have det væk derfra. Du jinxede den, Tobias. Se, nu taber det. What are you saying? Altså, halvdelen af tiden er næsten allerede gået, så... Jeg tror sagtens, det kan lov på den. Jeg kan ikke særligt, hvis at den ryger i. Get it out of there. I think it's gone. Yeah. I think it's in. Oh yes. It's gone. Look at this.
Delicious sound. Clear. Delicious sound. Delicious sound. Nice. Og dig så Bruce. Ja. Endelig kan vi. Det er dejligt. Det er dejligt at spille mod nogen, der ikke er pro. Fuck. Alle kommer bare flyvende ind i midten, og jeg ruller bare sådan trillende rundt i den anden. Oh, fuck. Nej. Oh. Okay. Væk. Det er væk derfra. Den skal væk. Jeg skal lige klemme på næsen. Jeg kunne lide, jeg har altid hadet fodbold fuldstændig, og nu er jeg blevet totalt addiktet til det her spil. Ja. Fordi det er jo nemlig... Men det er biler. Ja, men det er lidt ligesom fodbold. Ja, det er det. Ja. Det er bedst som fodbold. Det er bare med biler og meget sjovere. Ja. Og meget, meget sjovere. Nej! Ja, så okay. Det var så close. Ja, jeg bliver lidt i sensor. Okay. Bicycle henne. Hvad? Bicycle hit det. Når jeg står på bolden og skyder den baglæns. Bicycle hit. Ah, fuck. Dårligst. Skal ikke være det. Hvad skal der lige nu? Fuck. Gå tilbage. Velkommen tilbage. Nej, ja. Jeg bliver skubbet i bolden og skubber den tættere på. Okay. Han er oven på folk, og har jeg nu. Fuck, ja, hvorfor har jeg ikke min camp i bolden? Det er lidt irriterende, at jeg kører det. Hvorfor har jeg ikke nogen booster? Det er derfor, jeg okay, nu. For nu! Ja! Vunder den! Ja, tak! Yes. Det er det bedste. Det er det bedste, vi har fået noget. For det meste er det altid ham, der scorer, som ikke skipper den. Ja, det er rigtigt. Nå, det er målet her. Okay, her. Den er her. Kender du det, når man ikke ved, hvor målet er, på grund af, at kameraet kigger helt op i himlen efter bolden? Ja. Sådan, hvad for en vej er det præcis målet er? Fuck. Det er fucking kaos, det her. Vi spiller den 3 gange. Ja, det er ikke engang kaos nu. Hvad laver han? Okay, jeg tror... Ej, jeg missede bolden. Nej, det var tæt på. Om det er lige 4 point. 3 point over. Ja, vi har vundet. Okay. Ja, Oliver, hold kæft. nice block. Det er faktisk rigtig godt block, det der. Prøv at tænke, hvis vi ikke havde det block, så ville det død. Jeg er center. Center. Ja, okay. Lort. Ja, okay, jeg har vundet. De kan ikke score den. Nej, hold kæft, Oliver. Oliver, nej. Vi har vundet. Det er lige bare. Vi har vundet. Prøv at se. Åh, shit.